Hej, jeg hedder Arthur, og når vi så i piano og keyboard synthesizer. Sådan ser det ude hos mig, når jeg underviser online. Jeg har en digital piano, og jeg har synthesizer. Jeg har verdens bedste ven, metronome. Jeg tæller takterne. Og jeg har trommer. Eller selvfølgelig trommemaskine. Her har jeg en tavle, hvor jeg skriver musikteori, notation og masser af rytmer. Her bruger jeg tavle mere, hvor vi skriver en hel masse akkorder og musikbegreber og ja, alt de ting, som man så skal kunne spille på sit instrument og som skal lyde godt. Jeg har et skrivebord her med en hel masse noder på, rigtig mange noder på. Og det er rigtig rart, når I livet har en printer derhjemme, for så kan vi, så kan jeg scanne noden og sende den til eleven, så eleven kan printe og komme i gang med øvningen. Så har jeg sådan et værktøj. Det er sådan, den viser en G-nøgle, F-nøgle, altså musiksystem, nodesystem. Og her har vi har vi en mulighed for at snakke om noder, hvordan de placeres og nodeplacering simpelthen. Jeg bruger en hel masse musikkort. Og her på de forskellige kort, der kan man lære en hel masse om musiksprog og notation og igen og de forskellige musiktegn. Det med online undervisning er fantastisk, fordi så kan jeg se eleven og elevens instrument derhjemme. Vi snakker rigtig meget om indretningen af altså klaverbænk, højde, instrumenthøjde og alle de ting, man har brug for, når man øver sammen med YouTube for eksempel, man har brug for en iPad, og hvordan man tilslutter alle de der ting til sit elpiano, så man får bedst ud af sin øvning derhjemme. Ja. Det er så stort set, hvordan det ser ud herfra hjemme hos mig, når jeg underviser online. Ja, vi ses derude.